Hvad finder du der ikke i, Dolf? Der skal noget drikke. Vi har ikke noget. Stop lige nævnt. Så hvad fanden skal jeg stoppe midt i det hele, for vi er ude på landet? Vi har kørt forkert. Hvad? Vi har kørt forkert. Nej, det er ikke kørt forkert. Har du fulgt med i vejen? Ja. Okay. Ej, jeg har det lort over hele bilen der med mig. For lammer og Moren, kig lige over så glad ud. Ej, mand. Det var så great, man. I'm sorry. Er du sorry, Valdek? Giv ham lidt shaking-tur. I love you. I love you, man. Also comes to you and fuck back in your ass, man. Hallo? Du skal ikke filme Dolf i dårlige tider nede på Frumske Landevej. I stegende hede. Væk med det der lort her. Væk med det der lort her, man. Ja, det skal ikke, man. Du skal ikke filme mig.